jakkesæt på dig, der skal tage billeder af det. Ja. Han er tough. Din mor er en... No. Ja, Dylan han er flot hurtigere end mig. Det kan vi godt, jeg moser. Jeg kan sgu ikke stå rundt der, så jeg kan føle mig. Jeg moser dig det. Dylan vil ikke have set daddy. Hvorfor giver du mig som nummer, der er mig, der er vildt? Ja, det tænker jeg altså. Det var rigtig noget at voldtage i Stine og Freja, hva'? Jeg er ikke på værste dyr. Jeg er fandme alle sammen bolle hinanden. Og vi er to imposter. Så I alle sammen har bollet hinanden. Fuck, jeg sætter sådan noget længere op, for den kan han have I alle sammen har bollet hinanden. Hvad? Nej, jeg kan det. Okay, du død. Der skulle bolle kun sig selv. Og sin søster! Han der narrede det ikke. Sådan, Derfor. Oh my god, Bee Swarm Simulator. spil det! SCP Site Roleplay. What the fuck? Who the hell's farting? Det Who's er Thomas. farting? Thomas og Silas, de prutter hinanden i Who munden. the hell's farting? Lad os se Kumkine Who's Blocksmith. farting? Det er seriøst tough. Lad os se Svig.dk. Eller hvad hedder. Og jeg er svig. Helt der var ingen af det. Svig. Ja, Svig. Svig han var med i fængselsvagter. Svig. Lad os se Brian from Denmark bag trammer sæson 1. Svig. Det er tough. Under. Cool. Er nede med nakken. Fordi vi er Felix's værste vagter. Jo, for 4 fængsels værste vagter. Hvor? Jeg tror det er måske det pink. Biggest Buster Soul Kill Black. Biggest Buster Soul Kill Black. What? Og selvfølgelig dræbte han Black. Og what's in that man? Der er lige rimelig mange, der så Pink i forhold til, det var dig. Og han er også imposter. Ja. What? Din imposter mate er ikke så god. Han er ikke særlig dum. Han er ret. Tough. Vi er fængslets værste vagter, så må jeg tage efter. Bare, min vote er væk. One imposter, man. On the imposter sense. Det er så det, der er sagt. Why do you think that I'm the imposter that only makes you sus? Nå, den der med sang der. Ja. Why do you think I am the imposter that only makes you sus? Ja. Nogen der har en skæv til. Det vil være tough at se som lærer. Lad mig se. Din blæ. Ja, lad mig se. Din numse uden blæ. Yes, very. Er det den? Jeg ser Brises mest populære video. What the fuck? Brisse, what the fuck? What the? Verdens bedste målmand, og så er det bare en bug, han ikke har kommet til. Som sådan boat lime. Ja, ja, Nu ja. voter han. Prøv at have med Oj. for nogen fra. Nej, så 5 år siden. Prøv at se Ja, der. nej, jeg kommer med i hans opkald lige om lidt. Tror jeg. Eller ved jeg. Ej, okay, chill out, boys. Prøv at se. Det er mig. Det er mit krav. Ja, det kan jeg se. Ja. Det er ikke så godt. Okay, jeg skal nok sige til jer, når jeg kommer med.
Kæresten, hun gik fra mig. Nu sidder jeg alene tilbage i studiet 42. Jeg løber. Det er skålet. Jeg kan huske, jeg var fandme nervøs. Nå, hvor er jeg nede og motivere nogle af dem, der sidder og gemmer den her. Hvad laver I? Det er educational purposes. Det er ikke rigtigt. Hold vejret. En til prøven. En til prøven. Hvorfor streamer for det? Nå, det gør du altid. Er det med? Det er det, der står der og hopper. Er det? Ja, så vi kan høre, hvad jeg siger nu. Så hvis vi stropper ind over lige nu. Fuck, det er dårligt, bro. Jeg var 10 år jo, eller noget. Da jeg var 10 år, der var jeg den bedste markedsfører i Danmark, bro. Den finder så meget efter. Det var bare sådan en 1000 år gammel mand, bro. Noget du så ham der. Det gjorde. Så han er en fættefar, bro. Hvordan så? Jeg var fucking nervøs, da han rev mig op. Han rev nu. Bro, elsker vi redde. Daniel er klar. Det er Daniel. Jeg må prøve at spytte dig i munden. Nej. Hvor har jeg den her? Ja, sådan! Pinkelort! Yeah! Shoot min tisse, mand.